Nybygget 5-værelses villa med flot køkkenalrum sælges. Villa-kvarteret ligger i grønne områder, huser mange børnefamilier og giver hurtig transport til hele trekantsområdet. Via stisystemet er man hurtigt ved byens mange institutioner og sportsfaciliteter. Villaen har integreret dobbeltcarport og ekstra isolering. Ventilationsanlægget sikrer lavt varmeforbrug og godt indeklima. Det nye villakvarter har spændende arkitektur, og der er vuggestue, børnehave og skolefritidsordning i umiddelbar nærhed. Der er gode indkøbsmuligheder og en lang række idrætstilbud, blandt andet sportsfaciliteter med stor indendørs hal, tennis og BMX-bane. Der er få kilometer til hyggelig havnemiljø, badestrand og andre rekreative områder.